Jeg står her med Nanook sammen med tre andre hunde. Tre af mine egne. To drenge og en pige. Og vi er jo kommet videre i træningen med, at vi skal have lidt forstyrrelser på. Og det er jo tre hunde her, det er jo god forstyrrelse. Jeg tager jo egentlig lige, og så sætter jeg de her tre hunde i gang. Og så skal Nanook blive her. Og derfor siger jeg jo til ham, bliv. Nanook, bliv. Det har vi jo trænet. Og så ved de andre godt, hvad der skal til at ske. Så siger jeg, drenge og piger, Ishi, Nilo, Vendetta, søger. Og så skal Nanook blive herinde, ikke? Og så er de ude og søge nogle godbidder nu her. Det ved de godt. Og Nanook bliver der. Jeg kaster lige lidt flere derud. Fordi det, jeg gerne vil have, det er, at han egentlig sidder og kigger på de andre og ser, de er der. De er i bevægelse. Og at han egentlig bare skal forholde sig til at sidde ved siden af mig. Fordi det er jo også det, vi skal bruge, når der kommer andre hunde, der er i bevægelse. Så skal vi jo have det nøjagtigt det samme billede. Værsgo, dreng. Og det, jeg skal lige sige, det her piveri, som den her slags hund har, det er jo også noget, de bruger. Det er jo en slædehund, altså når de er brugt til slæde og alle de her ting. Og de har også den her iver, når de springer frem. De springer jo frem med to forben og to bagben. Altså de løber ikke sådan det. Når de sådan virkelig arbejder i den tunge sne, så er det sådan, de gør. Og så piver de samtidig, simpelthen for at komme frem af iver. Ikke? Og det er jo fint. Men jeg vil gerne have, at han forholder sig sådan her. Og nu går jeg sådan set ud til de andre. Men det er lige kommet herind igen. Hvad så er det så? Ja, værsgo skal. Det gør ikke noget, fordi de må gerne bevæge sig lige nøjagtigt, hvor de gerne vil. Altså, mine hunde. Nanook, det han skal, det er, at han skal følge efter mig lige så stille og roligt. Så jeg tager ham på ryggen, altså snoren herom på ryggen, lige så stille og roligt. Og så siger jeg til ham, Nanook, kom plads. Og det han skal, det er, at han skal egentlig holde sig væk fra de andre hunde. Og det kan jo godt være svært, når der er godbidder nede i jorden. Men han skal egentlig bare, jeg flytter mig fra ham hele tiden, og så skal han vælge at gå den her vej efter mig. Og det er simpelthen sådan, at man kan lige så stille og roligt skrue op for at ignorere de andre hunde. Det er ikke dem, der er interessante. Det er mig, der har det, der er interessant. Altså nøjagtigt det samme godbidder. Så tuller vi bare lidt rundt. Kan se, når han går foran, så flytter jeg mig fra ham. Kan jeg se det? Sådan der. Og så går han lige så stille og roligt. Sådan der. Ishi, kom. Får lige ham hen og gå ved siden af her. Altså Ishi her. Nanook. Og han skal stadigvæk ignorere ham. Altså Nanook, jeg kan godt se, det er svært for ham. Nanook, værsgo. Det er svært for ham. Men så sender jeg lige Ishi væk igen. Ishi, så. Sådan der. Simpelthen for at, så han kan få luft. Altså så Nanook kan få luft. Åh. Vi taler om et stykke, der er 25 cm fra næserne fra hinanden. Ikke? Og det er svært. Men han skal egentlig lære, at det er okay at se de andre hunde. Kom, plads, dreng. Kom. Og sæt. At de andre hunde må gerne være der. Kom, sæt. Nu vælger han faktisk at tage ryggen til de andre hunde. Og det er jo fordi, at der vi står og plejer at have lavet target, hvor han står foran og alle de her ting. Som når vi gør det her. Lige så stille og roligt, så skal vi jo til at gøre nogle af de ting. Ishi, back up. Back up. Sådan. Back up. Og bliv. Så skal vi til at gøre nogle af de her ting. Bliv. Kan han arbejde? Hov, nu tabte jeg den. Det er jo så ikke meningen. Jeg sender lige ham hen igen. Søger. Væk med jer. Nanook. Kan han lave nogle af de samme ting, som når der ikke er stimuli på? Og det er der, at vi kører det på og ser, hvis han kan det, så er det fint. Og så skal vi have sat alle de her seks øvelser på, som, kom dreng, som man kan, når der ikke er hunden. Det skal vi jo også gøre, når der er hunden. Og her kan du se, det er mig, han holder øje med, sådan, hvor du henne, hvor du henne. Og jeg ved godt, at det er, at han går ikke helt perfekt ved siden af, men han går ikke og trækker. Og det er det, der er det væsentlige, det er, at han har forstået og følger efter mig, ignorerer de andre hunde og siger, det er ikke dem, der har værdi. Og så giver jeg ham lige lidt luft igen, ved at gå herind i hans grønne zone, og sender Ishi ud igen. Ishi, ud at søge. Kom, dreng. Nanook. Og sæt. Sådan. Så de er altså derude og arbejder, og Nanook, han kommer ind og får lidt ro herinde igen. Og det er rigtig, rigtig vigtigt, at der man lige kommer tilbage i den her grønne zone, og siger, puh, det kender jeg. Det synes han egentlig er...
Det er simpelthen for at give ham luft, og han kan få lov at tænke lidt over situationen, og hey, det er sådan, jeg skal gøre, det er sådan, jeg skal gøre, det er sådan, jeg skal gøre. Værsgo, dreng. Og jeg belønner ham selvfølgelig for det med godbidder, altså gå tilbage i træningen, kan man sige. Han får oftere godbidder nu, når han gør det rigtige. Og det er jo igen ikke noget med at give ham hver 10 sekund, hvis det er det, han kunne. Nu går jeg tilbage til 4 eller 5 sekund måske, simpelthen for at gøre det nemmere for ham. Ikke? Og det er det, vi skal huske. Han vil gerne lige se, hvad der lige med ham her. Han har det altså også meget med, at vi skal være sammen alle sammen. Altså, med nok, ikke? Nu er Ishi herinde, hvis I ser, og Nilo er herude. Og igen, så går jeg egentlig bare ud og siger, kom dreng. Kom. Sådan der. Han snuser lige til ham. Sådan der, kom. Han snuser lige til Nilo. Kom. Og det er også okay, fordi Nilo gør jo ikke noget. Og det gør han nok i øvrigt heller ikke. Men det er svært for ham det her. Kom. Kom dreng. Vil han gerne lege lige om lidt. Og det får han ikke lov til. Så jeg sender lige Nilo væk. Nilo, alle. Nilo. Alle. Og så holder jeg ham væk her. Sådan. Kom dreng. Altså, han kommer selv ud trykket og kommer tilbage igen. Ikke? Det er det, der er det væsentlige. Fordi det er det, der er læring i. Men han skal jo også være der, hvor han godt kan lege med de andre på et tidspunkt. Der er han bare ikke endnu. Fordi han er for voldsom. Ikke at han er sur. Overhovedet ikke på nogen måde. Men han er bare for Leif Lalleglad. Og det er der rigtig, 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 rigtig mange hunde, der ikke gider. Igen kan I se, så går jeg ind. Jeg ved ikke, om der er gået et minut eller halvanden. Men så går jeg lige ind igen. Simpelthen bare for at... Sæt dig ned, skal jeg. Sæt. Ja nok. Sæt. Sæt. Sådan der. Simpelthen for at give ham roen igen. Og repetere det så sindssygt mange gange. Fordi det skal det gøres, for at vi får succes med det. Og der. Sådan der. Og han må gerne kigge. Jeg er ligeglad med, at han scanner. Eller det er jeg ikke. Jeg synes faktisk, det er rigtig godt. Nu går han så der. Han scanner ikke. Sæt. Så. Jeg er ligeglad med, at han scanner. Det må han gerne. Fordi det er der også meget læring i. Nilo. Nilo. Alle. Kom. Alle. Alle. Når jeg siger lidt, så er det fordi, at de skal holde sig en lille smule på afstand. Altså mine hunde, ikke? Og I kan se det her iver, det her. Det får vi aldrig ud af ham. Det kommer ikke til at ske. Sådan en slags hund er han. Så kan du sige, ja, du står også og giver ham godbid, når han står og gør det. Det er nogle helt andre ting, at det giver ham godbid for. Det er jo ikke for, at han piver. Men der er bare nogle hunde, du får det aldrig ud. Og sådan er det. Og den her slags hunde, som er slædehunden, som er heroppe, du ved, Lapland og alle de her ting, hele vejen over til Alaska, fra Rusland til Alaska, hele jorden rundt, jamen de er bare ivrige, og sådan er det. Men det her, det er altså også en måde at gøre tingene på. Det er, han skal lære at ignorere de andre hunde, ved at vi bruger de alternativer, som han godt kender i forvejen. Og det er det, det handler om. Så god træning til jer. Så går jeg ud og arbejder lidt videre. Det her, det er noget, jeg gentager 20-25 minutter, ikke? Så god træning. Kom, dreng. Kom. Ja, det var godt.